Start nummer 26. Jesper Tinka, Fødsel, Garnes. Ja. 6 nuller. Jeg skal have 6 nuller af alle nullerne. Min ben er ryste her. Hvor er Frans? Så opdagede jeg. Så går hun bare videre. Og vi kan ikke finde Du går til den første lige, så det var lidt nice med det der. 15 år gammel, og hun startede med ridning, da hun var 6 år. Hun trænes af Lars Feder. Honning hedder stand Thors Flying Surprise, 7-årige araberhoppe. Hendes bedste resultat er en 4. plads i MA, samt totalisering af Jeg lyder helt vildt bare på det. Ja, tak til hendes mor og far, verdens bedste pony, samt træner. Og vi kan oplyse publikum om ponyen den til salg, og hun fik den dengang var utilredet juleaften i 2008.